og nu er vi så på toget til Miami. Vi stod på i går eftermiddag omkring ved en 17-tiden, og nu er det så fredag, og klokken er omkring middagstid. Og hvis jeg ser lidt træt ud, så vil jeg godt lige vise jer hvorfor. Og så prøv at komme ind i vores coupé. Sådan her ser en førsteklasse coupé ud på Amtrak. Jeg har sovet heroppe, og det fungerer sådan her, at man tager den her ned. Duf. Og så kan man så kravle herop. Og så er der sådan nogle trin her, man kan kravle på, og Niklas har sovet hernede. Nu skal vi lige kunne være her. Jeg skubber lige sengen op igen. Det der så er så utrolig hygiejnisk ved den her coupé, det vil jeg godt lige vise, det foregår lige her. Vi har jo simpelthen privat toilet. Ej, hvor lækkert. Så kan man nemlig sidde her lige ved siden af sengen, og så lige tage en. Og når man så skal vaske hænder, det er altså ret smart det her til gengæld. Så gør man lige sådan, og så er der vand her. Det er altså fantastisk. Det ligger hernede, når man skubber op. Push. Så ryger det tilbage. Det er ret smart. Hvis I synes, at måske mit hår ser lidt mærkeligt ud i dag, prøv lige at komme med. Jeg vil godt lige vise jer hvorfor. Kan I holde balancen? Og det her, det er ingenting lige nu. Det har været meget, meget værre. Skal jeg lige prøve at vise jer, hvordan det er. Nu er jeg jo ikke så god til at filme, som Niklas er. Men så åbner man. Men det er altså ret tjekket, ikke venner? Det er ret tjekket, der er brusebad. Det er så mere eller mindre lækkert. Men det er her. Det kan bare ikke, heller ikke her. Heller ikke her kan jeg få skyllet shampoo ned af mit hår. Men det er her. Togpersonalet til gengæld er meget, meget, meget søde. Vi har vores helt egen togsteward, som byder os velkommen. Han fortalte os, hvordan hele alting i vores coupé virker. Der er forskellige lys, der er forskellige temperaturer, så man skal i hvert fald ikke ligge og fryse. Lige nu, jeg ved godt, det måske virker lidt mærkeligt, at jeg har sådan en stor fleecetrøje på. Fordi hvis man kigger ud, det kan I selvfølgelig ikke lige her. Nu er vi inde på et badeværelse. Er vi tilbage i vores coupé. Hvis man kigger ud, så ser man jo palmetræer og alt muligt. Vi kører faktisk igennem Florida lige nu. Men der er simpelthen så meget aircondition herinde i toget, så jeg kampfryser. Og det har jeg sådan set gjort for at vise det på. Så det er med fleecetrøje. Den fik jeg jo ligesom ikke rigtig brugt i New York, men det får jeg brugt nu. Jeg har to langærmede trøjer indenunder. Lange bukser, og jeg har kondisko med strømper. Og derude, ikke? Der er garanteret 40 grader og Florida. Men vi klarer os. Lige om lidt, så skal vi ned og have frokost i spisevognen, som er rigtig, rigtig pænt dækket op. Der er hvide duer og alt muligt. Det er ret fantastisk, at man skal til USA for at kunne få lov at spise på en restaurant med en hvid du. Og menuen er for mig forvalgt, fordi jeg er mælkeallergiker. Men Niklas, han har rigtig mange ting at vælge imellem. Og personalet igen. Service, service. Det er rigtig USA.